Hey dudes and dudettes, my name is Wicked Mantis. Jeg er i Lalandia og holder ferie i 3 dage, 2 overnatninger. Og vi skal ud og prøve badeland, vi skal ud og slappe af, vi skal ud og hygge, vi skal ud og spise. Men en ting har vi glemt. Vi har glemt Twilight, fordi at... Nej, det er Martin, der snakker. Vi har alt for mange ting med. Og så havde vi glemt det. Yeah. Men det var lidt ærgerligt. Det var lidt ærgerligt. Fordi vi har ellers fået en barneseng til en, så hun kunne sove der. Og for at komme tilbage igen, skal vi med bus. Og jeg har ikke råd til at hoppe frem og tilbage igen. Jeg tror ikke, at det koster penge. Hvad mener du? Jeg ved ikke, om det koster. Jo, nej, jeg mener bybus for at komme til Kolding igen. Bare for at hente Twilight. Men, så må vi nyde os to her. Ja. Og det der skal ske, at jeg måske lige filmer, hvor vi spiser dernede og lige handler lidt. Jeg har desværre ikke så meget strøm lige nu, så jeg ved ikke lige, om jeg får lavet film lige i dag. Måske i morgen, det ved jeg ikke. Fordi at jeg har jo bare glemt at oplade min telefon hele dagen. Men lad os se, om jeg kan lige nå at filme lidt, inden min mobil skal begraves i de dødes hav. Hej, nu har vi taget den her lille rutinetog ned til Lalandia og hygger os, og det glæder vi os til, og den kører meget langsomt. Og nu kommer der rigtig mange børn nu og hygger os, så vi skal op og spise og handle og kigge lidt, så det bliver fedt. Så lad os se, hvad vi har deroppe i Lalandia. Hey, nu er vi inde i Albino, Pizza Albino og spise, og så vi er inde i Lalandia nu og hygger os. Vi er allerede gået op og fået noget brunch, eller hvad hedder det, buffet, og så er det snart min tur, og det er rigtig lækker mad, så det bliver rigtig hyggeligt, så yes, tak skal du have. Det var hende, ja. Ja. Yeah. Mange tak. Så prøv at drikke varer nu. Så er det, vi er klar til. Og lækker mad. Lækkert. Mups. Ah, hej. Jeg får is. Med pebermyntesmag og stracciatella og lidt krymmel på. Lækker. Skål. Så er vi på vej hjem igen. Vi har været lidt ude at shoppe lidt og handle lidt morgenmad ind, og vi har fået spist lidt, og vi har kigget, og men vi har ikke rigtig prøvet noget. Vi har faktisk ikke prøvet noget. Hvordan kan jeg? Hvad kan du? Skal du hjælpe mig igen? Det skal jeg lige hjælpe dig igen. Jeg vil gerne lave flere. Mere? Trykker du der? Jeg står af. Ja. Jeg ved ikke, om du kan gøre mere. Det kan du godt. Så. Men vi er i hvert fald på vej. Ikke vand. På vej hjem af nu, vores hytte. Og slappe lidt af og hygge lidt med. Jeg spiller lidt PS Vita og spiller kort, eller hvad nu vi vil gøre os til. Her vil vi ikke have Twilight med. Det kunne være sjovt at lave Martin og Bamse show i Lalandia. Men det bliver desværre ikke noget til. Hvad? Har du din... Hvor meget strøm har du på din telefon? Hvor meget? 10! Ikke så godt. Blå. Så jeg glæder mig til at vise min kedelige video, min sjove video, min underholdningsvideo. Jeg ved ikke, hvad I synes. Skriv i kommentaren, hvad jeg skal lave i morgen. Ej, det kan jeg næsten regne ud selv. Jeg skal skøjte, jeg skal... Tak.
Og det bliver sjovt, så vi ses og fortsætter en god aften. Denne video er direkte fra i dag, eller i aften, håber jeg. Og I må have det godt. Og nyd videoen, hvad jeg har oplevet. Så vi vil gå videre, og vi skal vist lige ud. Hvad næste gang? Jeg tror, vi er faret vildt. Stop. Ja, her går vi så ind, ikke? Lukker døren. Og det første, man ser, ja, det er en smuk kvinde, der lige kommer forbi, men det er ikke hverdag, man ser det. Så er det toilettet, og her. Ja. Og her er så badeværelset, og så ser man sådan en grim fyr igen. Her har vi så toilettet, og der er ikke nogen brune pletter, det er fint. Her er der brusebad, og der er ikke noget hår dernede, det er fint. Så den, der har gjort det rent, det har gjort det fantastisk godt. Og så går vi ud igen. Hvis Twilight var her, så har vi brugt den der selvfølgelig. Og her har vi køleskab, vi er ved at fylde op. Og hvad har vi her? Ej, ups, undskyld. Undskyld. Ja. Jeg går ikke lige i hovedet med fryselåd. Og her har vi så gæsteværelse, hvis nogen vil sove her. Og vi har det her. Men uheldigvis, vi skal ikke sove her. Vi har et ovn. Og så kommer vi til stuen. Som er faktisk skide af hammerende hyggeligt. Næsten var lige ved, vi har forventet. Fjernsyn. Håber ikke, der er pornokanaler. Pæk. Og så er der vores soveværelse, og Mia er så... ja, I ved det. Hun har taget sin egen med, og vi har betalt for at have vores... Vi har betalt for at have linned med. Linned betalt med. Og hovedpuder det hele. Og alligevel så tager Mia det med. Ja, dem der kender Mia, de ved allerede godt, at det er typisk Mia. Så har vi bestilt sådan en her, selvfølgelig til Twilight, men hun har vi glemt derhjemme. Smart. Opmærksom på, man må ikke glemme sit barn derhjemme. Men nu vil jeg slutte virkelig min video. Undskyld, jeg sagde det før, men I må fortsætte en god dag, god aften, hvornår I ser dem. Så vil jeg hygge med min PS Vita med at spille Danganronpa eller Hyper Dimension. Neptunia remake et eller andet. Jeg kan ikke lige huske det. Så ha' det godt. Fortsæt. Vi ses til del 2 af Lalandia, hvor der sker lidt mere. Ja, det sker meget mere. Ja. Ja. Nu slutter jeg så videoen. Ja, eller ja. Ja. Vi ses. Hej. Jeg bliver med alle dine tiger. Fisk. Hvor jeg beder nærmest dine damer. For helvede, jeg har lige taget den op. Vent lige. Har jeg lige taget den op? Det er sikkert, fordi jeg er god til at læse kort. Jeg kan se igennem dem. Ja, kom nu, kom nu. Ah, lige meget vent med dem. Jeg har nogen. Det er dem her. Ja, der er nogle stykker. Sender du live? Nej.